den her der dengang, det husker jeg lige præcis, det samme fuldstændig af. Hver eneste muskelsætte op i hovedet, brystkassen, benen, hver eneste muskelsætte slapper af. Du går dybere og dybere længere og længere ned. Bare slap fuldstændig af. Hvad den der transe kom hen over, det er rigtig godt. Det er fuldstændig, som det skal være. Dybere og dybere ned. Jeg tænder det fedt, for hver eneste tal, jeg tænder, jeg fornemmer, at I hopper ned ad en trappe. Det bliver bare dybere og dybere, for hver trappe til den kommer. Det forsvinder længere og længere ned. Et. Thank you.
Yes.